Hallo alle sammen. Rigtig, rigtig godt at se jer. Jeg håber, I har haft en rigtig, rigtig dejlig uge. Og hvor er det dejligt, at du har lyst til at slutte ugen af her sammen med os her i Odense Vineyard. Jeg hedder Benjamin. Jeg er en af præsterne her i kirken. Og i dag skal vi have gudstjeneste. Og det starter, som vi altid gør, med med lovsang. Og vi starter også med en sang, der er måske særlig sjov, hvis man er barnlig sjæl på en eller anden måde. Der vil være nogen heroppe, der kommer op og viser nogle totalt seje fakta. Glæder jeg mig bare rigtig meget til at holde gudstjeneste sammen med jer. Jeg vil lige bede et øjeblik, og så lad os rejse os op og få noget kidslovsang. Ja. Så kære Jesus, tak fordi at du er her med os i dag. Tak fordi at vi får lov til at fejre gudstjeneste sammen, og jeg beder om, at uanset hvad vi har med i bagagen den her uge, uanset hvad vi har oplevet og hvilken uge vi har haft, at så du vil komme med din fred og din kærlighed, og bare fyld os med din ånd. Amen. Ja, lad os prøve med en børnelovsang. Oh.
Godmorgen. Tak, Jesus, fordi du er her sammen med os. Vi beder om, at dit nærvær må komme og sænke sig over os, og at vi kan ground os, så vi kan connect med dit nærvær, Gud. Lie you won't tear down, coming after me. Oh.
no place you won't go coming after me. 'Cause I can't hide from your love. There's no place I can go away from you. 'Cause I can't hide, I can't hide from your love. There's no shadow, there's no shadow you won't light up. Mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. All the tænd et lys for os midt i sjælens mørke nat, i alle ting, til alle tider. Der er tændt et lys for os midt i livet, som det er, i alle ting, til alle tider. Lys i mørket,
Tænd dit lys i verden. Tænd dit lys i mig. Tænd dit lys i verden. Tænd dit lys i mig. Tænd dit lys. Tænd dit lys i verden. Tænd dit lys i mig. Tænd dit lys i verden. Tænd dit lys i mig. Tænd dit lys. Tænd dit lys i verden. Tænd dit lys i mig. Give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord, you give life. Your breath in our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. Yes, you are. Great are you, Lord.
It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you, only. Made are you, Lord, you are. Great are you, Lord, yes you are, yes you are. Great are you, Lord, you are amazing, God. Great are you, Lord. You are amazing, God. Shout your praise, our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord, and all the earth will shout your praise, our hearts will cry, these bones will sing. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Shout your praise, our hearts.
Bare blive stående. Om et øjeblik, der skal vi til at fejre nadver. Og vi har lige haft 1. januar. Det betyder, at der er mange af os, der har sat nytårsforsæt. Lister med ting i vores hoveder, vi godt kunne tænke os at blive bedre til at gøre, eller gøre anderledes i det år, der kommer. Jeg bestemmer for at læse en masse bøger, for eksempel. Men måske er det helt anderledes for dig. Men det, jeg synes er fedt ved Gud og ved Jesus, det er, at Jesus... Vores relation med Jesus er ikke sådan en eller anden tjekliste op i vores hoved, vi sådan kan tjekke af, at nu har jeg gjort sådan og sådan. At det er faktisk en virkelig relation, vi kan have. At det er noget, der følger dig hver dag, og det er ikke noget, at vi sådan kan tjekke af på en liste og sige, nu er jeg færdig med det. At Gud, han vil altid have en virkelig ægte relation med dig hver dag. Og det er derfor, vi fejrer nadver, fordi den brød, det brød og det vin, vi indtager, at det er noget, der kommer til at følge os meget bogstaveligt ind i den næste uge også. Så det er ikke bare noget, vi gør om søndagen, eller noget, vi gør, når vi er til netværksgruppe eller ser andre mennesker. Jesus, han vil altid være tæt på dig, og det er derfor, vi fejrer nadver. Så det kommer til at foregå på den måde, at der kommer til at stå 2 kønne mennesker herop og give brød og vin, og så laver vi en kø her, og så kan man komme ned og få vin og brød. Og du er velkommen, uanset om det er første gang, du er i kirken, eller du har været her 1 million gange. Alle er velkommen til nadver. Så jeg vil lige kort læse nadverteksten, og så vil jeg bede. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Og efter måltidet tog han også vinbægeret og sagde, dette bæger vin er mit blod, som har beseglet den nye pagt. Hver gang I drikker det, så husk på, hvad jeg har gjort. Indtil Herren kommer, forkynder I derfor budskabet om hans død, hver gang I spiser af brødet og drikker af bæret. Så kære Jesus, tak fordi at vi kan mødes med dig i nadveren. Tak fordi du er med os hele tiden. Jeg beder om, at du må minde os om din store kærlighed til os og til vores medmennesker i nadveren og resten af gudstjenesten. Så vær velkommen til nadver, og mens nadver, vi spiser nadver, så vil bandet spille en sang mere, og så fortsætter vi nogle informationer, når vi er færdige med det. Ja, værsgo. Min Jesus, lad mit hjerte få en sådan smag på dig, at nat og dag min sjæl umistelig. Der bliver nådens tid og stund mig sød og lystelig, til du mig kysser med din mund og tager mit hjerte i den grad.
Tak, Jesus, for din nadver. Jeg beder mig, at vi må få en rigtig dejlig gudstjeneste her sammen nu. Amen. Og tusind tak for bandet. Altså, I er totalt awesome, så tusind tak for det. Velkommen her til Odense Vineyard. Jeg håber, at du har haft en rigtig, rigtig dejlig uge, uanset hvordan den så har set ud. Jeg hedder Benjamin, og jeg er en af præsterne her i kirken. Og det her, det er Odense Vineyard, hvis ikke du har været her før. Vi forsøger at være en kirke, der prøver at udforske, hvordan det ser ud at tro på Jesus i vores by i Odense i 20, nu er det 23. Og hvis at du har lyst til at være med på den rejse og finde ud af, hvordan det kunne se ud i dit liv, så er du meget, meget velkommen, uanset hvad du tror på, eller hvem du er, eller hvad du har med i bagagen. Bare rigtig, rigtig godt at se dig. Og særlig velkommen til dig, der har listet os ind på de bagerste rækker her i løbet af lovsangen. Vi håber, vi får en rigtig dejlig gudstjeneste her. Og det første punkt, vi skal have styr på, det er jo Vineyard Kids. Trine, prøv at fortælle os lidt om... Ja, ja, ja. Vil du fortælle os lidt om, hvad der foregår i Kids i dag? Yes. Altså, som I kan fornemme, så de børn, der er vant til at komme her, de ved jo godt, hvor der er fedt at være. De fleste af dem er allerede driblet ud. I dag, der er, eller sidste søndag faktisk, så satte vi gang i det nye sådan tema, vi skal have det næste halvår, som zoomer ind på Jesus. Sidste halvår, der snakkede vi rigtig meget om Gud, og alle de forskellige navne, vi kan have for ham, og hvad det betyder. Nu zoomer vi ind på Jesus. Og i dag, så kører vi lige helt tilbage og siger, at den måde, Gud fortalte verden om, at Jesus skulle fødes, det var sådan lidt anderledes, end hvordan, da jeg blev født i hvert fald. For eksempel så brugte han naturen på en fuldstændig ufattelig måde. Så det skal vi snakke om i dag og smat med og lave fis og ballade, og det bliver frygtelig beskidt og sjovt og fedt. Jeg glæder mig. Fantastisk. Så børn mellem 3 og 12 år er meget velkommen til at følge med Trine og med Ludvig i de gule t-shirts rundt. Så er der et særligt program for børnene.
Wow. Jeg tror, der var sådan cirka 90% succes med klapningen den her gang. Det starter godt. Jo, det kan jeg mærke, det bliver godt det her. Rigtig godt. Okay, så hvis du er ny her, så vil vi rigtig gerne byde dig rigtig hjertelig velkommen selvfølgelig, og vi vil også gerne have lov til at give dig en gave. Vi vil gerne give dig en Word-bibel, og de er dernede på det infobord dernede. I kan se, der er sådan en tavle med en masse forskellige informationer på, og nedenunder er der et bord, og der ligger der sådan en Word-bibel her. Og Word-biblen, den har vi i både dansk og engelsk, og det er simpelthen uddrag af Bibelen i lækker smækker appelsinform, hvad de vil kalde det. Nej, magasinform selvfølgelig. Så den er let læselig, hvis at man ikke er vant til at læse i Bibelen. Så vær velkommen til at tage sådan en, og du kan også købe den for 80 kroner, hvis at, du har været her et par gange. Yes, så er det sådan, at rundt på stolene, så har vi lagt nogle folder, hvor vi skriver lidt om, hvad vi er for en kirke, og hvordan du kan blive en endnu større del af den kirke. Der står lidt om, hvad vi tror på, og der står lidt om, hvad vi gerne vil som kirke. Og på bagsiden af den folder, der er der også en lille kontaktformular, du kan udfylde med dit navn og adresse. Så hvis du har lyst til at gøre det, så kan du aflevere den nede i vores lille postkasse, og så vil du modtage en mail engang imellem om, hvad der foregår i kirken af forskellige spændende arrangementer. Så det vil du ikke gå glip af. Yes, så er det sådan, at lige for tiden her, der kører vi et spændende kursus, nemlig alfakursus her i kirken, og det kører hver onsdag. Det er vi allerede startet, men der er stadigvæk rig mulighed for at hoppe med på det kursus. Og alfa, det er et kursus, der kører i mange kirker hele verden over, og det er et kursus, der er sådan særligt fedt for dig, der er i den der fase af dit liv, hvor du måske prøver at udforske lidt, hvem var Jesus, hvilken rolle kan han have i mit liv, og hvad vil det overhovedet sige at tro på Gud? Er der overhovedet god grund til at tro på Gud? Og det foregår på den måde, man mødes onsdag her klokken 4, og der ved Thomas, han er den, der kører det, vores præst. Og så har man mulighed for at stille alle de spørgsmål, man overhovedet kan komme på. Så hvis det er noget, der lyder interessant for dig, så er du meget velkommen til at tjekke det ud. Og tag endelig lige fat i en af os, der ligner, der har været før, eller Thomas, hvis det er noget, der har interesse. Så vær velkommen til det. Så vil jeg også rigtig gerne anbefale noget, der starter her om ikke så lang tid. Den 23. januar starter der nemlig et online parkursus. Og det bliver kørt fra Aarhus Vineyard, og det kører online. Og mig og Silje, min kone, har været på det, og vi har fået virkelig, virkelig meget godt ud af at være på det her kursus. Det er sådan, at man sidder hjemme en gang hver ugen eller en gang hver 14. dag. Det er 7 mandage. 7 mandage, at man sætter sit tid af til at sidde, og så får man noget undervisning online af nogen op fra Aarhus, og så vil der være tid til snak og lave nogle øvelser imellem. Og det vil jeg bare virkelig, virkelig gerne anbefale. Det er jo selvfølgelig super let, det der med, at det foregår hjemme, men det er også bare en virkelig god investering i jeres familie og jeres parforhold, så jeg kan bare ikke anbefale nok. Hvis det er noget, der lyder interessant, så må I endelig tage fat i os. Der ligger også deres begivenheder på Facebook, hvor der står mere om, hvad det egentlig indebærer. Yes, yes. Så den 31. januar, der er der velkomstmiddag. Og velkomstmiddag, det er særligt for dig, der ikke har været på velkomstmiddag før. Og det er simpelthen en lejlighed til at spise et lækkert måltid, og sammen med vores præster, og så få noget god viden om, hvad er vi for en kirke? Hvad tror vi på? Hvad betyder det der mærkelige vineyard noget? Så hvis det er noget, du er interesseret i, så tror jeg nok, I kan udfylde på jeres kontaktkort også, kryds den af, hvor der står velkomstmiddag, eller så tage fat i Thomas eller mig, så skal vi nok hjælpe dig i rigtig retning. Men det kan bare ikke anbefales nok. Også en mulighed til at stille alle sine gode eller mindre gode spørgsmål. Yes. Så vi vil være færdige her efter gudstjenesten. Der er der igen lækker, lækker hjemmelavet mad til absolut affordable priser. Så bliv endelig hængende, snak med en, du ikke kender. Og der er vist også nogle rabatordninger henne på tavlen. Der er ikke nogen grund til at tage hjem og lave mad, når du kan få den serveret her. Så jeg holder øje med, hvem der går. Nej, det skal jeg nok lade være med. Endelig til sidst. Så er det sådan, at vi her i kirken, vi lever af de økonomiske gaver, vi giver os selv. Så hvis du har lyst til at støtte kirken økonomisk, så er du meget velkommen til det. Enten med et engangsbeløb, for eksempel via MobilePay, eller ned på vores fancy-smancy infovæg, der har vi også en blanket, hvis du har lyst til at give et fast månedligt beløb. Mange tak. Yes, så er vi nået frem til den del af programmet, der hedder en kort pause, så vi holder lige en pause på en 7 minutters tid. Da er du velkommen til at fylde din kaffekop,
og måske sige hej til nogen, du ikke har fået sagt hej til endnu. Og så ses vi igen om 7 minutter til 8 minutter. Jeg har heldigvis kun været her ganske få år, så jeg har ikke nogen. Nå. 8 minutter. Det sidste minut, det bliver på Thomas' regning. 8 minutter, og så er der tale ved Thomas. Godt, så ses vi der.
Så, værsgo at sætte jer ned. Jeg skal lige have teknikken til at virke. Dejligt at se jer. Velkommen til. Vi har det halve af Holland herover, tror jeg. Rigtig hyggeligt. Dejligt at se jer. Og vi har også nogle udvekslingsstuderende. We have some exchange students who are here for the last time. Right? Jonas, anyone else? So, thank you so much for joining us for the last half a year. We love you. And... It's been a blessing to have you around. Thanks. Nå, jeg skal tale i dag, og jeg holder meget af at udstille min kones tv-vaner, når jeg nu har muligheden at stå med mikrofonen. Hun er her desværre ikke i dag. Jeg skal hilse fra hende, hun ligger med ondt i ryggen derhjemme. Men det fratager mig ikke muligheden for at udstille hendes tv-vaner. Og et program, som hun endda ser så meget, at hun har en hel klub omkring det, som sådan skriver sammen, mens de sætter. Og det er alle sammen vineyardpræster, vil jeg bare lige sige. Det er det, der hedder Gift ved første blik. Anyone? Nogen, der ser det? Ja. Særligt den amerikanske. Det er jo helt klart den bedste, ikke? Yes. Og jeg har sådan tænkt, jeg vil bare lige sige, hånden på hjertet, jeg ser det ikke. Bare så I ved det. Jeg ser det simpelthen ikke. Jeg kan ikke se det i 2 minutter, før jeg er nødt til simpelthen at gå. Jeg kan ikke se det. Og hvorfor er det så sjovt at se? Ja. Jeg vil sige det sådan, særligt i den amerikanske udgave,
der virker det som om, at de sådan bevidst prøver at finde de allermest dysfunktionelle mennesker, de kan, og så sætte dem sammen. Er det ikke rigtigt? Og man ved bare, ligesom her, ja. Og man ved bare, det der, det kommer, man ser 30 sekunder, og tænker man, det der, det kommer aldrig til at fungere. Er det ikke rigtigt? Og så resten af showet, det er bare sådan en train wreck om, hvordan deres forhold, det går i stykker. Og folk, de bliver gift, og så flytter de efter 3 dage og sådan noget. Ja, ja. Og der er simpelthen så mange tåkrummende og pinlige samtaler, og jeg tror, det er det, som vist er attraktionen. Det der er, det er de her stakkels mennesker, der er med i sådan et program, de ved jo ikke, altså de ser jo ikke sig selv som dysfunktionelle, vel? Det er klar over. Så de ved jo faktisk ikke rigtigt, at de sådan, bliver udstillet bevidst for millioner af mennesker med alle deres dysfunktionelle ting og deres personlighed, og de ligesom bliver stillet til skue. Jeg synes faktisk, det er lidt synd for dem. Og det vi griner af, når vi ser det, det er jo som altid, at vi ser nogle mennesker, som er mere umodne end os selv, og nogen, som har en masse dejlige karakterbrister, vi kan sidde og tænke, haha, sådan der er jeg heldigvis ikke. Og som jeg har talt om også her i nogle søndage i efteråret, så er vores karakter vores skæbne. Vores karakter er vores skæbne. Og det er bare sådan, at uanset hvor meget vi prøver, så kan vi ikke løbe fra vores karakter. Er det ikke rigtigt? Vi kan måske skjule den for nogle personer i vores liv, måske nogen på arbejdet eller nogen i bestemte situationer, måske endda i kirken, men vi ved også alle sammen, at den der, den går ikke i parforholdet. Der kan vi ikke skjule vores karakter. Og det er jo også det, der sker, når nogen, vi måske kender, bliver skilt, måske for 3. gang, eller 4. gang, eller 5. gang, og klager over, hvor uheldige de er med altid, hele tiden, at finde den, der er forkert for dem. Og nogle gange så tænker jeg jo, hvis jeg møder sådan nogen, så tænker jeg, ja, er det virkelig ægtefællerne, den er gal med, ikke? Eller er det måske fordi, at aben flytter med fra det ene parforhold til det næste, og til det næste, og til det næste. Ja, lige en lille reklame for et parkursus, jeg vil virkelig anbefale, det er rigtig godt at kigge på sit eget liv, og kigge på sin parforhold. Vi har også været med på det sidste gang, og fik sindssygt meget ud af det. Men det, der sker i sådan nogle situationer her, det er jo simpelthen eksempler på mangel på selvindsigt. Og vi skal snakke lidt om selvindsigt i dag, og det er jo muligvis noget af det allerfarligste, man kan tale om. Er det ikke rigtigt? At holde en tale om selvindsigt. Men det er også det her med selvindsigt, det ser vi mange steder. For eksempel så, bare et lille eksempel, det kunne være, når vi ser den bekræftelsessøgende mand, som har købt en alt for stor bil, og han er den eneste, der ikke selv kan se og ved, hvor barnligt det ser ud, når han kommer kørende i den. Ikke? Altså selvindsigt er bare en dyd. Og det var det også for Jesus. Der er ingen tvivl om, for Jesus var det en meget vigtig værdi i livet, og det skal vi se på i den historie, vi skal læse om et øjeblik. Fordi at følge efter Jesus, det er ikke kun, at vi tager imod hans kærlighed og hans frelse, men det betyder også, at vi begynder at rejse sammen med ham, for at vokse og for at blive et mere helt menneske. Der er en udvikling. Hvis vi gerne vil tage imod hans frelse, men det kun er overfladisk, og vi faktisk ikke er interesseret i at tage imod hans ord og hans vejledning og hans visdom og hans forvandling, så bliver vi ganske enkelt ikke rigtigt til efterfølgere af Jesus. Og det er ligesom den mand, vi skal læse om nu. Og ham skal vi læse om i Matthæus kapitel 19, som I får op på skærmen der. Så kom der en mand og spurgte, Mester, sig mig, hvad skal jeg gøre for at få del i det kommende liv? Hvorfor spørger du mig om det gode, svarede Jesus. Der er kun en, der er god, nemlig Gud selv. Men hvis du ønsker at gå ind til livet, så hold Guds bud. Hvilke bud tænker du på, spurgte manden. Du må ikke begå drab, du må ikke bryde ægteskabet, du må ikke stjæle, du må ikke anklage nogen på falsk grundlag, du skal ære din far og din mor, og du skal elske din næste som dig selv. Dem har jeg overholdt alle sammen, svarede den unge mand. Er der mere, jeg skal gøre? Hvis du virkelig vil opnå det fuldkomne liv, så gå hen og sælg alt, hvad du ejer, og giv pengene til de fattige. Så skal du få del i himlens rigdom, og kom så og følg mig. Da den unge mand hørte det svar, gik han bedrøvet sin vej. Han var nemlig meget rig. Så sagde Jesus til disciplene, det siger jeg jer, det er ikke let at komme ind i Guds rige, når man er bundet af sin rigdom. Ja, faktisk er det lettere for en kamel at gå gennem et nåleøje, end det er for en rig at gå ind i Guds rige.
Disciplene var dybt rystede. Hvem kan så få det evige liv, spurgte de. Jesus så på dem og sagde, det kan intet menneske opnå af sig selv, men Gud kan gøre alt. Amen. Det her er en rigtig, rigtig kendt historie. Der har nok holdt mange prædikener over den. Og det vi ser her, det er altså en mand, der kommer op til Jesus og vil spørge ham om noget. Og vi kan læse, at det er en ung mand. Han er tydeligvis også velhavende. Lukas, han kalder ham for en leder, en jødisk leder, så han har haft en eller anden form for sådan autoritetspost i samfundet. Han har været nogen, og han har haft noget på bankbogen, ikke? Når vi lige hører historien, så umiddelbart, så virker det jo til, at han kommer med et helt oprigtigt og motiveret spørgsmål til Jesus om tro, ikke? Altså, hvordan kan jeg få en del i det kommende liv? Og man tænker måske, det må da være noget af det, som Jesus han allerhelst gerne vil svare på. Altså, det må da lige være sådan en samtale, som Jesus han elsker at gå ind i, og så forkynde Guds rige for ham. Men vi læser også allerede fra starten af, så Jesus han spørger sådan lidt skeptisk ind til den her mands motiver og hans indstilling. Altså, hvorfor spørge om det gode, siger han. Og Jesus han har måske allerede på fornemmelsen, at her er der en ung mand, som måske ikke kender sig selv helt så godt, som han selv går og tror, og som måske ikke har helt så rene motiver, som han selv går og tror, han har med sit spørgsmål. Og Jesus' respons, det er jo ikke at anklage ham og sige, ja, du er slet ikke, du vil slet ikke vide det. Men det han gør, det er, at han stiller ham to udfordringer, eller to ligesom, spørgsmål tilbage, som så afslører hans karakter. Og det første han gør, det er, at han opremser nogle af de 10 bud, og nogle af de bud, som han skal overholde. Han siger, hvad for nogle bud er det? Og til det, der svarer den her unge mand altså, at dem har han overholdt alle sammen. Den unge mand her, han erklærer altså uden at blinke, at han har altid elsket sin næste som sig selv. Yes. Og efter det ikke ligesom helt ramt ind, så stiller Jesus ham så den anden udfordring. Og han går ind der, hvor det gør allermest ondt. Og så siger han simpelthen til ham, giv alt, hvad du ejer til de fattige, og så kom og følg mig. Og i virkeligheden så er mandens svar på det her fuldstændig chokerende, fordi han vender sig simpelthen om og går sin vej. Så åbenbart så ramte Jesus altså plet der, hvor at den her pris, den var altså alligevel for høj for at få det evige liv. Ikke? Manden han vælger sin velstand og sin status i samfundet over at fordele det evige liv. Og det er ligesom om, at Jesus han afslører den her unge mands mangel på integritet. Ikke? Altså at han egentlig ikke virkelig gerne vil vide det. Han bliver simpelthen afsløret på grund af det her spørgsmål. Og så slutter historien jo, som rigtig mange Jesu historier, slutter sådan helt klassisk med, at disciplene de fattede ingenting. Og de siger, hvem kan så blive frelst? Og det virker lidt underligt, men det er jo nok fordi, at på den her tid, der var rigdom, det var simpelthen lige med Guds velsignelse. Ikke? Altså hvis du var rig, så var det fordi, at Gud han velsignede dig. Så der var et eller andet, der ikke hængte sammen i deres hoveder. Og på den måde kan man også sige, at det Jesus han også gør her, det er, at han faktisk redefinerer, hvad velsignelse er. Han redefinerer, hvad velsignelse er. Og den unge mand, han var ikke med på den. Det er en rigtig god historie, og som sagt er der holdt mange prædikener over den. Og man kan spørge sådan her, hvad var egentlig den unge mands problem? Og rigtig mange vil nok svare, det var selvfølgelig hans rigdom og status. Ikke? Det var det, der var hans problem. Og ja, det var selvfølgelig en del af det. Velstand, det kan være en rigtig, rigtig hård modspiller til at have et åndeligt liv. Det siger jeg lige igen. Velstand, det kan være en rigtig hård modspiller til et åndeligt liv. Og det er det, Jesus han mener med det der billede med kamelen. Ikke? Altså, hvor vanskeligt de to ting har med at hænge sammen. Altså, rigdom og tro, det passer sammen som sne og badebukser. Ikke? Altså, det er bare virkelig op ad bak at få det til at passe. Men jeg tror, men for det første vil jeg lige advare med det samme og sige, at det her det er ikke en tale om penge. Jeg kommer ikke til at snakke en masse om penge. Fordi jeg tror også, at det her med penge, det er kun en lille del af den unge mands problem. Altså det, at han havde penge. Fordi jeg tror i stedet, at Jesus han ser den her unge mands karakter. Og det han ser, det er, hold da op. Der er noget arbejde, der skal gøres her. Der er virkelig langt hjem i den her samtale til at komme frem til noget konstruktivt.
Og jeg har observeret tre ting ved den unge mands karakter, som jeg tror, Jesus han lægger mærke til. Og egentlig så kan man jo sige, at de her tre karakteregenskaber, det synes jeg i hvert fald umiddelbart, at det er nogle ting, der måske egentlig er ret almindelige for unge mænd. Og derfor måske lidt forudsigeligt, at det er de ting, han falder i. Jeg vil så bare også sige til os andre, at der er også mange andre end unge mænd. Der er også mange, der er ældre, og der er også kvinder, som lider af de samme egenskaber. Og man kan måske sige, det er måske mere, fordi vi er stadigvæk er lidt umodne og stadig mangler indsigt, og det kan man også på trods af en høj alder. Men det første karaktertræk, det er, at den her mand, han totalt overvurderer sine egne evner og sin egen karakter og integritet. Han totalt overvurderer sin egen karakter og integritet. Med næsten sådan teenage-agtig pinlighed, så viser han, at han ser jo nærmest sig selv som sådan lidt Guds gave til universet. Ikke? Altså han har et fuldstændig opblæst billede af sig selv. Når han siger den her sætning, og Jesus spørger ham om de her ting, han skal overholde, han siger, dem har jeg overholdt alle sammen. Den sætning, det er så arrogant og så stort et selvbedrag, at der er virkelig ikke meget at arbejde med. Altså hvor skal man starte henne, hvis et menneske tror det? At jeg har for altid elsket min næste som mig selv, for eksempel. Du, der er langt hjemme, ikke? Så det er den ene ting. Den anden ting, det er, at han lægger alt for meget værdi i status og i materielle ting. Altså, der er ikke nogen tvivl om, når vi hører den her mand, og vi hører, hvordan det forløber, at han tror virkelig på, at hans lykke og hans glæde ligger gemt i hans rigdom og i hans position, ikke? Altså, det er så dyrebart for ham. Han vil ikke give det op. Han tror virkelig, det er der, nøglen er til hans liv. Materielle ejendele, huse, tøj, biler, udseende, er selvfølgelig ikke noget, som nogen af os interesserer os for. Og hele den her idé om, at jeg kan skabe min lykke med det overfladiske og med det materielle, det er jo noget, som mange mennesker bruger hele livet på at opdage, at det kan vi ikke. At det kan man ikke gøre. Og så endelig for det tredje, så tror jeg, at han har ikke lært den her lektie, at hans karakter er hans skæbne. At hans karakter er det dyrebareste, han har. At han står med en samtale med Jesus, som potentielt kan definere resten af hans liv, har han slet ikke fattet. Det er slet ikke gået op for ham. Han er selvoptaget. Han er fyldt op af sine egne tanker, sine egne drømme og ønsker, sine egne mål. Han skal ud og erobre verden, han skal ud og skabe sin succes og alt det her. Så han opdager slet ikke, at selve meningen med livet, nemlig Jesus, står lige foran ham og taler til ham. Han er, man kan sige, ignorant. Han er ureflekteret. Han forstår ikke rigtigt sine egne motiver. Han forstår nok heller ikke helt sine egne reaktioner. Hans fokus er indadvendt. Og det er derfor, det er svært for ham at connecte med Jesus, selvom han står lige over for ham. Der er simpelthen vildt langt imellem de to. Og det er derfor, at Jesus reagerer, som han gør. For prøv at tænke på, hvorfor prøver Jesus ikke at hjælpe den her unge mand? Man skulle da tænke, at han ligesom kunne sige, kom med mig, og så kunne han sådan med pædagogisk omsorg og sådan gå og hjælpe ham lidt, og så få ham til at indse alle de her ting. Altså man tænker, Jesus, du må ligesom kunne tage ham ind, og så coache ham lidt, og hjælpe ham til at indse sine fejl, og ligesom holde spejl op for ham, så han kan se, hvor det er, han tager fejl og sådan noget. Men det er nemt, det virker næsten som om, at Jesus prøver at skræmme ham væk med det, han siger faktisk. Ikke? Altså, og jeg tror, at Jesus han var klar over, at der er bare nogle mennesker, og måske i parentes er der rigtig mange mennesker, de er simpelthen bare ikke klar til at tage imod Jesus' ord. Altså, de er ikke der. De er ikke der. De er deres eget selv, det fylder for meget. Og hvad mener jeg med det? Kan jeg give nogle eksempler? Ja, for eksempel så ser vi mange gange, når Jesus han taler med de religiøse ledere, dem som vi kalder farisæerne, at de har en helt forkert indstilling. De kan slet ikke høre, hvad Jesus siger. Vel? Det er som om, det går hen overhovedet på dem, og de misforstår det hele, og de begynder at anklage og hænge andre mennesker ud. Og på et tidspunkt så siger Jesus de her berømte ord i Lukas 6. Hvordan kan du sige til din ven, kom lad mig tage splinten ud af dit øje, når du ikke ser bjælken i dit eget? Din selvretfærdige hykler, sørg først for at få bjælken ud af dit eget øje, så du kan se klart til at tage splinten ud af din vens øje. Med andre ord, mange mennesker, de løber rundt med den her bjælke, som de ikke har fået øje på endnu. Og så er det rigtig svært at høre,
hvad Jesus egentlig siger. Så jeg tror simpelthen helt enkelt, så vidste Jesus godt, at den her unge mand, han var simpelthen ikke klar til at lægge sit liv om. Han var ikke klar til at tage imod hans vejledning. Han var ikke klar til at ligesom tage det ind, og så til at leve et liv, hvor han følger efter Jesus. Så det bedste, Jesus egentlig kunne gøre for ham i den her situation, det var at hjælpe ham til at indse, hvor lidt klar han egentlig var. Altså virkelig at gøre det helt tydeligt for ham, at han har taget et valg om noget andet. Og det er det, han gør, når han siger, at han skal sælge alt, hvad han ejer. Det er ikke sådan en model, som vi alle sammen skal kopiere, men det var den måde, Jesus kunne vise den her unge mand på. Der har du et problem, min ven. Der er noget, hvor du ikke er villig til at sige ja til mig. Ligesom de her stakkels deltagere i Gift, som ikke selv ved, hvor meget de bliver udstillet i tv, så var den her unge mands største mangel, det var også uden tvivl selvindsigten. Ikke? Det var faktisk det, der var hans primære problem. Og man kan måske, jeg synes, vi kan jo måske undskylde sådan unge mennesker for at mangle selvindsigt. Det er straks værre med dem af os, som er 30 eller 40 eller 50 eller ældre. Hvad er vores undskyldning for manglende selvindsigt? Ikke? Og vores karakter er vores skæbne. Og for at vi kan arbejde med vores karakter, så er vi først og fremmest nødt til at forstå, hvem vi allerede er. Hvad vi indeholder. Hvad vores motiver er. Hvad er mine styrker og svagheder? Hvad er mine sådan, tendenser, når jeg bliver presset for eksempel? Hvad er det, der dybest set driver mig? At jeg er ærlig med mig selv og forstår min drivkraft. Hvad er mine typiske synder? Hvad er mine faldgruber? Hvad er mine skyggesider? Hvad er det, hvor jeg har tendens til at snuble? Hvad er mit falske selv? Hvordan ser det ud, når jeg tegner et portræt af mig selv, som jeg gerne vil have, folk skal tage imod? Og det her, det er sindssygt vigtigt. Altså, Bibelen er meget klar. Der er ikke nogen tvivl om, at det er Jesus, der frelser os. Det er Jesus alene. Det er troen på ham, der frelser os. Men som jeg sagde før, så samtidig så har vi også et arbejde at gøre med vores karakter, når vi kommer til ham. Med vores indstilling, med vores attitude. Det er det, som Jesus han simpelthen kalder omvendelse. Altså, at vi sætter vores liv ind på et nyt spor, en ny vej. Ikke? Det er ligesom i Google Maps, når vi var på vej et sted hen, der hed, hvad ved jeg, penge og succes og et eller andet, og så annullerer vi den, og så sætter vi den på vej et andet sted hen, der hedder, at vi gerne vil vokse i vores karakter, vi gerne vil lade os forvandle af Jesus, vi gerne vil lade ham arbejde i os, vi gerne vil et andet sted hen i vores liv. Og det er det, det vil sige at leve i efterfølgelse af ham. Så han frelser ved tro, men efter det, så kommer arbejdet med os selv. Og jeg prøver simpelthen at stille mig selv det her spørgsmål, måske ikke hver dag, men ofte så spørger jeg mig selv, okay, hvad er det i min karakter, hvor jeg er totalt blind for mine egne motiver og mine egne reaktioner? Og jeg har gjort meget arbejde, jeg plejer at sige, jeg har spændt formue på psykologer og terapeuter i årenes løb, og arbejdet meget med mig selv og prøvet at finde ud og redde ud, og jeg har masser arbejde at gøre endnu, ikke bare spørge min kone, men det er godt, og det er ærligt at stille sig selv spørgsmålet, ikke? Og vi er alle sammen ligesom på vej i det her på en eller anden måde. Hvor er det, at jeg for eksempel er enormt selvoptaget? Eller hvor er det, at min selvopfattelse, den er fuldstændig ude af trit med virkeligheden, ude af trit med den virkelighed, som Gud han har til mig? Hvor er det, at jeg hele tiden bringer min fortid ind i nutiden, ind i situationer eller reaktioner eller i relationer? Og jeg tror simpelthen dybest set, at selvindsigt, det er en af de vigtigste nøgler til et godt liv. Og det tror jeg faktisk også, at Jesus han tror. Og det er noget, som er en kæmpe mangelvare i vores sådan meget materialistiske, pragmatiske konkurrencesamfund. Ikke? Det er ikke noget, vi taler sindssygt meget om. Det er det bare ikke. Så udfordringen her til dig og mig i dag, nu skal jeg prøve at lande det her, det er dybest set, er jeg villig og klar til at tage imod Guds ord? Ligesom den unge mand ikke var. Er jeg villig og klar til at tage imod Guds ord, når han taler til mig? Og jeg tror, det handler primært om to ting for os. Det første, det er tro. At jeg tør tro på ham. At jeg tør tro på, at den bedste måde at arbejde
med mig selv, med min karakter, det er at lade Jesus ord fylde mit liv. At jeg tror på, at det er den bedste ressource i livet overhovedet, frem for at søge det i alle mulige andre former for spiritualitet og terapi og alle mulige eksotiske bøger, bestsellerbøger med alle mulige smarte filosofier. Men jeg virkelig tror på, Jesus, han har det bedste til mig. Han har simpelthen det bedste. Og når det kommer fra ham, så er det værd at lytte efter. Og for det andet, så er det ligesom den her unge mand, som vi snakker om i dag. Så er det, om jeg har den rigtige attitude. Er jeg modtagelig? Er jeg åben? Har jeg selvindsigt nok til at forstå, hvor meget jeg har brug for at lade mig forme i Guds billede? Altså, hvor virkelig, virkelig stort behov jeg har for det, der hvor jeg er lige nu. Kan jeg se de områder i mit liv, hvor jeg stadig kommer til kort? De områder i mit liv, hvor jeg har brug for Guds helbredelse? Forstår jeg, hvor meget Jesus' kærlighed til mig, det er fuldstændig en game changer for mit liv? Det er en alt overskyggende game changer. Er det virkelig gået op for mig, hvor lidt alle andre succeskriterier i livet, altså alle de succeskriterier, vi kan stille op, det i virkeligheden betyder sammenlignet med at leve i en relation med Jesus, at følge efter ham, eller min karakterform i hans billede, hvor sindssygt meget vigtigere det er. Har jeg forstået, hvor desperat jeg har brug for Jesus i virkeligheden? Uanset hvor mange år jeg har kendt ham, og hvor lidt styr jeg egentlig har på livet, når jeg ikke har ham med, er det virkelig sunket ind? Og jeg synes, de gode nyheder her i dag, det er, at heldigvis, så tager Jesus imod os, uanset hvordan vi tidligere har reageret, eller tidligere har givet respons til ham. Jeg havde sådan en tankeeksperiment, hvor jeg så for mig, den her unge mand, komme tilbage til Jesus dagen efter, og sige, nej, ved du hvad, måske har jeg egentlig lavet en fejl. Det kunne være, at jeg egentlig skulle gøre, som du siger, Jesus. Og sælge alt, hvad jeg har, og så følge efter dig. Og jeg ved bare, fordi jeg kender Jesus, så ved jeg bare, hvordan han ville reagere. Han ville tage imod ham, ikke? Med kæmpe glæde, med åbne arme, han vil sige, yes, mand, fantastisk. Og jeg tror, det er det, vi skal forstå, når vi kommer til ham, at det er den indstilling, han har til os. At vi kan altid vende tilbage, vi kan altid komme tilbage til Gud, uanset hvad det er, der ligger forud, og så gå ind i relationen igen og blive taget imod. Der er altid en ny start, der er altid et nyt forsøg, der er altid en ren tavle. Så min bøn i det er, lad os ikke være selvblinde, men lad os møde Gud og hinanden i ydmyghed, og lad os give plads til Jesus i vores liv til at forme os og til at forvandle os til de mennesker, som han har skabt os oprindeligt til at være. Amen. Skal vi ikke rejse os og bede? Jesus, vi takker dig for din godhed. Tak fordi, at når du møder et menneske, ligesom den unge mand her, eller når du møder os, eller uanset hvem, så dit formål, det er altid vores bedste. Du ønsker virkelig det bedste for os. Også når du er nødt til at hjælpe os med at indse smerte til smertelige ting, eller når du er nødt til at korrigere os for en forkert retning. Du har kun vores bedste for øje. Jesus, jeg beder virkelig om, at vi ikke må leve vores liv i total selvbedrag og selvblindhed og jagte efter alle mulige tomme ting, der ikke giver nogen som helst værdi og mening i sidste ende, og stå i slutningen af livet og tænke, nej, jeg skulle have gjort noget helt andet. Men Jesus, jeg beder om, du vil hjælpe os til, at vores hjerte brænder for dig, og vi forstår, vi ved, at du har det allerbedste, som den her verden, som det her univers kan tilbyde. Det er hos dig. Livet er hos dig, visdom er hos dig, glæden er hos dig, fred og harmoni er hos dig. Og du deler ud til alle, der vil tage imod. Så Jesus, hjælp os med at åbne op. Hjælp os med vores attitude og vores trang til selv at lykkes med tingene, og trang til at være vores self-made man og alt det der. Hjælp os til at lægge det til side og,
og så ydmygt tage imod det, som du har til os, det bærer. Og så inden vi fortsætter, vil jeg bare give en invitation til dig, som er her i dag, som har brug for at sige ja til Jesus. Og det kan være, at det er noget, du aldrig har gjort før. Det kan også være, at du føler, ligesom vi snakker om nu med den her mand, at du har brug for at komme tilbage. Du har måske gået væk fra den her samtale med Jesus. Du har faktisk brug for at gå tilbage til ham og sige, ej, jeg tror, jeg skal lave tingene om. Så uanset om det er dig, eller om det er før, eller om du aldrig har sagt ja til Jesus før, så vil jeg bare give dig muligheden for at gøre det nu. Det gør vi altid her i slutningen. Og det du kan gøre, det er bare nu her, mens alle står, og de fleste har lukket øjnene, så bare løft en hånd, bare for at markere, at det her det er mig. Jeg har simpelthen brug for at sige ja i dag. Og så vil jeg bede en bøn herop fra, uden at jeg peger dig ud på nogen måde. Tak. Er der flere, der har lyst til at være med? Så bare lige løft en hånd, og så beder jeg en bøn. Bede for jer. Tak for dem, der har løftet sin hånd, Jesus. Jeg beder om, at du vil møde dem lige nu. Giv dem en ny start. Jeg beder for enhver herinde, som ikke som ikke bare er glad og passioneret for dig, og som bare lykkeligt følger efter dig hver dag, men som har simpelthen brug for en ny start. Jeg beder om, du vil komme og møde dem lige nu med dit nærvær. Tak fordi, at du har en nyt liv og en ny begyndelse til os hver eneste dag. Tak fordi du ønsker at hjælpe os med at blive klogere på os selv og lære at se verden klart. Du ønsker at hjælpe os med at tage den her bjælke ud og se, hvad der virkelig betyder noget. Så det beder jeg om, du vil gøre for os, Jesus. Ja. Tak, Jesus. Amen. Lad os slut gudstjenesten af med, at bandet her spiller et par sange. Og så er vi nogle stykker, som står over i den her side. Hvis du har lyst til at bede sammen med en, det kan være noget af det, jeg har talt om, har bragt nogle ting op, eller du har nogle helt andre behov, så uanset hvad, så er du velkommen til at bede med nogen herover. Og vi taler forskellige sprog, og vi har fortrolighed og tavshedspligt. Og ellers så slutter vi af lige om en 10 minutters tid. Værsgo. Thank you.
make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to do. I will make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to. I will make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to do. I will make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to. Jeg blev bare lige mindet om, at jeg tror noget af det Gud, han gør i øjeblikket her hos os, det er, at han giver en ny passion for Jesus, og han sætter vores hjerter i brand, og han giver en fornyet begejstring og en fornyet kærlighed til Jesus. Jeg vil bare invitere dig, hvis du har lyst til at modtage det,
så bare modtage det. Du behøver ikke at gøre noget, men jeg har lyst til at bede for jer. Så Jesus, jeg beder om, at du vil komme og møde os med din kærlighed på en helt ny måde. Jeg beder om, at du vil sætte vores hjerter i brand. Jeg beder om, at du vil forøge vores passion, gøre noget nyt i os. Far, jeg beder om, at vores kærlighed til dig og vores længsel efter dig bare må vokse og vokse. Jeg beder simpelthen om, at du vil sætte mere brand på bålet i vores hjerter. Vi må være så optaget af dig, far, at det fylder alt i vores liv. Så bare tag imod det. Bare modtag hans ånd nu. Modtag hans kærlighed på en ny måde. Vi længes bare efter, at du fylder mere for os, og vi fylder mindre.
Og tusind tak for en dejlig gudstjeneste i dag, og jeg håber, I har lyst til at blive hængende lige om lidt, så kommer der bord ind, så kommer der frokost, så bliv endelig og spis sammen med os, og ellers så håber jeg, at vi ses i løbet af ugen, eller igen på næste søndag kl. 11. Tak for det.